Men fortæl mig, hvordan var dit første attack? Første gang jeg oplevede et attack, der startede det en morgen med, at min venstre finger, den snorede bare lige herude i spidsen. Og så, da jeg vågnede næste morgen, så havde det bredt sig til hele venstre arm. Sådan en sovende, prikkende, brændende fornemmelse. Så jeg ringede selvfølgelig til lægen og sagde, der er noget galt, du skal kigge på mig. Og jeg fik en tid om eftermiddagen, men så i løbet af en times tid, så bredte det sig faktisk til hele venstre kropshalvdel. Så lige pludselig havde jeg den her brændende, sovende fornemmelse på hele venstre side. Og jeg blev selvfølgelig rigtig, rigtig bange og tænkte, hvad der er galt med mig. Så jeg ringede til lægen igen og sagde, at du er nødt til at kigge på mig med det samme. Og det gjorde hun så, og så gik det ligesom derfra, og jeg blev sendt videre til hospitalet, og så kørte det derfra. Ja. Hvordan har du oplevet et attack? Jamen, jeg kan huske mit første sådan klart attack startede med dobbeltsyn. Og det var en meget stressende periode, og jeg tænkte, at det nok var derfor, at jeg så dobbelt. Så jeg var meget cool med det, og jeg tænkte, det skal nok gå over, når det her er færdigt, og jeg kunne bare lukke et øje, og så kunne jeg fungere normalt. Men så begyndte der lige så stille at komme nogle flere symptomer oven i det. Først startede det med, at jeg havde svært med at kontrollere min højre hånd, og så havde jeg også svært ved at gå. Og til sidst havde jeg nogle faktisk taleforstyrrelser. Og det var der, jeg gik til lægen. Jeg tænkte, der er et eller andet helt galt her. Og lægen kiggede på mig på 5 minutter, sagde hun, du skal på hospitalet med det samme. Så det gjorde jeg. Og efter mange tests på hospitalet, blandt andet MR-scanning og rygmarvsprøve, der fik jeg at vide, at det nok var det. Det var sklerose. At det nok var sklerose. Ja. Hvordan lever du til hverdag med at have sklerose? Frygter du at få et nyt attack? Jamen, det er selvfølgelig en helt ny kropsbevidsthed, man har, når man har sklerose, fordi der er man opmærksom på alt mulige symptomer, man kan få. Altså, alt muligt kunne være sklerose, alt muligt kunne være et attack, ikke? Hvis det klør i fingeren, så tænker man, at det her må et attack igen. Så man bliver meget mere nervøs over alle de fornemmelser, man har i kroppen. Fordi i princippet kunne alt være et attack, ikke? Og hvad med dig? Siden jeg påbegyndte medicin, der har jeg faktisk ikke haft nogen attacks, men jeg lider rigtig meget af det, der hedder pseudoattacks, hvor det altså er gamle symptomer fra tidligere attacks, der blusser op. Og hos mig der er det generelt sådan en brændende fornemmelse rundt om hele livet, jeg får. Og når jeg får det, så venter jeg selvfølgelig de her 24 timer, som man skal. Så kan man jo ringe til skleroseklinikken og fortælle om det. Og der bliver jeg tit bedt om at gå til egen læge og lige få lavet en urinprøve, se om jeg har en blærebetændelse, eller få taget min infektionstal for at se, om jeg har en infektion. Fordi at gamle skader fra attacks kan faktisk forværres af, at man har en infektion i kroppen. Og det har jeg ret ofte.